Hvad betyder det for sommerfuglen at? Jeg kalder den for vrup i nat. Maj måned er i lyrikens tegn på DK4. Efter tre porter og to forulempelser af en aldrende digter, går du på en usynlig kinesertråd imod Bobibar. Hver dag i maj får danske digtere ordet. Digte skal jo ikke være kloge eller indviklet. De læser op. Og han ønsker sig et hoved, der er så simpelt som et hest, et træs. Og fortæller om, hvad det er, der driver dem jeg elsker at skrive, jeg, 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 oplever det som en, en ro at skrive. Det er altid en proces. Se med, når Jørgen Lets dokumentation af den danske lyrik af 2016 går over skærmen hver dag i maj. Og når vi bevæger os i forhold til hinanden, så danser vi. Lyrik på den her på DK4. Digter mig her og digter mig der.